Når jeg kommer herop, så siger jeg bare, fordi jeg er anderledes, og når jeg sender mig ned og sådan her, det der, så siger jeg også bare ja, vi siger slet ikke noget. Karl, du knipser og gør sådan her. Hænger det sammen, det I laver med de andre grupper? Nej, ikke faktisk ikke. Vi har ikke sådan... Vi har hænger lidt sammen med det samme. Altså, der er heller ikke så meget tekst i de andre. Det er ikke en talesaler. Det er ikke sådan en talesaler. Det er mere sådan... Altså, hvor man ikke snakker så meget. Det er mere sådan, hvor man viser ting med sin krop. Hvad med bænken? Hvad skal I bruge den til? Det er vores rekvisit. Vi fik sin opgave med, hvor vi den er lavet af pap. Den er bare ret stærk. Den er bare dejlig, den her bænk. Men kan det gå på den der bænk? Ja, det er man sagtens. Ja, og når man skal vælge tilbage, der får det er lidt svært. Vi er vant til at lave det på sådan en bænk, hvor man kan spise. Ja, sådan en, hvor det var lidt sådan lidt, da vi kom på den her, så blev det også sådan lidt. Nej, skal vi gøre det på den her, fordi hvordan skulle jeg kunne lægge mig på den? Og så man gør sådan her. Ja. Tak skal I have. Jeg glæder mig rigtig meget til at se det til sommer. Ja.